Koenigsegg. Firmaet Koenigsegg blev grundlagt i 1994 af Christian von Koenigsegg. Bilen var baseret på Formel 1-teknologien, så var nødt til at være en topersoners bil og have en midtcentret motor. Koenigseggs design var baseret på Svend Harry Åkessons design, kaldt for Cetera Falcon. Den første bil, CC8S, brugte en V8-motor, som var bygget af Ford. Senere hen fik bilerne en motor, som Koenigsegg selv havde bygget. Christian fik ideen om sin bil, da han havde set filmen Bjergkøbing Grand Prix i sin ungdom. Han tog det første skridt hen mod forretningsverdenen, da han var i 20'erne. Han startede med at være i spidsen for firmaet Alpras i Stockholm. Med al den succes han fik, kunne han starte sin karriere som bilbygger. En Koenigsegg-konceptet CC var den første, der blev bygget i 1997, mens resten af produktionen var gjort færdig til et motorshow i Paris i år 2000. I år 2002 kunne en kunde få lov til at købe en af bilerne i Geneva Auto Show. 4 andre biler blev også bygget samme år. I år 2003 brændte en af Koenigseggs produktionsbygninger til grunden. Det skyldes en kortslutning i køkkenets opvaskemaskiner. De 15 biler, som der blev reddet, blev bragt i ly i en nærliggende svensk lufthavn. Året efter, i år 2004, lancerede Koenigsegg en ny bil kaldt for Koenigsegg CCR, som blev vist frem ved Geneva Auto Show. Selve Koenigseggs logo var designet af Jakob Luftmann i 1993, som var baseret på skjold af Koenigsegg-familien. Skjold har været våbenskjold siden det 12. århundrede.